Det der er en optagelse af mange mariehøner, der er i sommer 2009 på Dolby Strand. Der har været rigtig mange. Som I kan se, så er traktoren totalt angrebet og bare nogle få timer. Fordi jeg er ikke her, så I kan ikke se det særlig godt. Men her på jorden, hvor jeg går, der er simpelthen mange, som har taget på nogen. Der er nogen. Så hvis jeg ikke kan være her, men jeg kan se, hvor mange der har været.